The Lost Service Money er en hemmelig nummer. Fuld mafia-organisation, der opererer i skyggerne. De er mange, men ikke alle er synlige, da de arbejder undercover med skjulte identiteter og falske profiler. Gruppen viser sig kun, når det er nødvendigt, hvilket gør dem til en farlig og uforudsigelig kraft i spillets verden. Produktion The Lost Family har skjulte laboratorier, hvor de fremstiller stoffer meth. The Lost Family er ikke bare en mafia. Det er en krigsmasse, der vil gå til enhver længde for at beskytte deres imperium og deres meth-produktion. Hvis nogen tror deres forretning, er de ikke bange for at gå i krig, fordi deres stoffer og deres magt er ikke til forhandling. I The Lost Family er vi krigere i krigen om magt, meth og kontrollen over byen. Ingen truer vores produktion og vores stoffer, uden at vi reagerer med magt. Krig er en nødvendighed, ikke en mulighed. Er du klar til at stå sammen med The Lost Family? Eller vil du blive betrækket som en fjende? The Lost Family er bygget på loyalitet og respekt, og ingen truer den fundamentale værdi af familien. Når ingen truer familien, så står vi alle sammen. The Lost Family er ikke bare en mafia. Det er en krigsmasse, der vil gå til enhver længde for at beskytte deres imperium og deres madproduktion. Hvis nogen tror deres forretning, er de ikke bange for at gå i krig, fordi deres stoffer og deres magt er ikke til forhandling. I The Lost Family er vi krigere i krigen om magt, med kontrollen over byen. Ingen tror vores produktion og vores stoffer, uden at vi reagerer med magt. Krig er en nødvendighed, ikke en mulighed. Er du klar til at stå sammen med The Lost Family? Eller vil du blive betragtet som en fjende? The Lost Family er bygget på loyalitet og respekt, og ingen tror den fundamentale værdi af familien. Når ingen tror familien, så står vi alle sammen. The Lost Family er ikke bare en mafia.